Så er vi taget ind i Bergstrømparken. Jeg står med Jakob Leth, som er formand for Sportsredklubben, der i denne weekend fejrer 75 års jubilæum. Jakob har været engageret i Sportsredklubbens arbejde i snart 50 år, og han er også stævnearrangør ved det her 75 års jubilæumsstævne. Og Jakob, hvis du kigger tilbage på Sportsredklubbens historie, hvilke højdepunkter er det så, du vil fremhæve? Der er ingen tvivl om, at tilbage i tiden var Bergstrømparken stort set det eneste sted i Danmark, hvor der var større ridestævner. Men hvis vi sådan tager noget af det, vi alle sammen kan huske, så er det måske i 2002, da Tina Lund blev europamester for Young Rider. Og vi har jo også den næstsidste sejr nu, vi har haft i nationsspringningen, var i 2007. Og den blev jo på flottest vis gentaget i Uga Hallen her i den sidste weekend. Men det er vel nok CSU-stævneren, som står som det mest, vi kan huske. Og hvis du husker tilbage til den gang, hvor Sportsredklubben og tribunen her blev indviet for 75 år siden, hvad har konceptet så udviklet sig fra den gang til i dag? Jamen dengang var der jo ganske få stævner om året, hvor vi i år har vi 9 arrangementer her. Så en større brug af parken, både til spring og dressur, og vi har DM i Mildeserie. Vi har i år ishestens dag, så vi er blevet noget mere brede i, hvilke arrangementer der er her. Og hvis du så skal se frem i tiden, hvad er der så af fremtidsplaner for arenaen her? Jamen, vi håber jo på at kunne komme tilbage på banen med større stævner, og vi går over i øjeblikket og kigger på, om vi skal lægge den små græsbane om til grus. Det er en stor investering, men det kan måske blive nødvendigt, og hvis vi ender med at gøre det, så ser jeg da absolut, at vi kan melde os på bane med større dressurstævner foran til byen, og måske konkurrere med Broholm, eller hvor der nu skal være det hjemme dressur. Men nu er det jo 75 år siden, lige på søndag, og der er en weekend foran os, som hedder jubilæumsstævnen. Hvad har I gjort for ligesom at fejre det her, og hvad kan rytter og publikum se frem til? Jamen, vi synes, vi har nogle gode klasser på søndag med nogle høje noteringer. Vi havde håbet på en større opbakning til vores S, men må jo se, at jyderne igen svigter Sjælland, og så er det svært at lave noget. De er mange og dygtige. Men ellers god springning både hele lørdagen og hele søndagen. Vi har gjort det i år, at alle vindere får et dækken, med, hvor der står jubilæum på, og det gør de også denne weekend. Fantastisk. Vi glæder os i hvert fald til at nyde springning fra morgen til aften hele weekenden, og stort tillykke med jubilæet. Tak, og på gensyn.